Det var meget smukt. Det er det smukkeste, jeg nogensinde har oplevet. På 5 døde der 6 soldater, og det første dødsfald var det, der hed en Blue on Blue, som var en dansk soldat, som ved et vådskudsulykke kom til at ramme sin kammerat. Så skal man jo have den døde hjem. Og dengang på det tidspunkt var det relativt primitivt, hvad man kunne. Man havde ikke så meget erfaring med at sende døde hjem fra Afghanistan. Den dag, vi skulle have ham hjem, så kørte vi ud til felthospitalet nogle timer inden det, der hedder ramp-ceremonien, skulle foregå ude på flightline, altså der, hvor flyverne lander. Og så kørte vi det ud nogle timer før og åbnede den der kølecontainer, hvor de døde var. Og det var, der var jo både britiske og amerikanske soldater, så der var fyldt godt op på hylderne. Og så tog vi så Morten ud, lige så forsigtigt, og lagde ham i kiste og gjorde det fint. Vi kunne ikke se, om han ligger i sådan en ligepose, en bodybag. Men vi ligger ham ned i den der stål, eller kiste først, og så ned i trækisten. Og så fik vi lukket den og sat Dannebrog-flag på og sådan noget. Og så kørte vi med en engelsk ambulance ud til flightline, hvor alle de her mange tusind soldater så var samlet ude, og hvor Herkulesen holder derude i startbanen og med åben bagport, og så alle de her soldater i den her kæmpe store parade, og motoren kører, så der er ikke nogen, der kan høre noget alligevel, men det er meget smukt, der bliver spillet noget flot musik, og feltpræsten siger et par ord, og chefen siger et par ord. Men en af de ting, som gjorde stærkest indtryk på det, det var de her altså kammeraterne, der skulle bære kisten op i flyveren og sætte den og gå ud igen og gå ind i geledet. Og så stod jeg sådan lidt ved siden. Jeg var jo ikke hovedpersonen, så jeg står sådan lidt ude i siden. Men chefen, han, det er ligesom ham. Det er hans ansvar, det her. Og det er ham, der skal sørge for, at det går ordentligt til. Og så står vi alle sammen, retter vi op og står ret. Der er mange tusind soldater, der står ret. Og så flyver den her flyver ud og flyver væk fra startbanen. Og så bliver vi sat i rør igen, og så står vi 10 minutter cirka, og vi kan høre, at den her flyver, den forsvinder. Og så pludselig bliver vi rettet op igen, alle sammen. Og så står vi ret igen, og så kommer flyet, så kan vi høre, at den kommer bagfra, og så kommer den sådan, den her kæmpe Herkules, var det. Den kommer så bagfra, hen over de her 1000 soldater, i meget lav højde. Og så da den er hen over os, så er der en, det er kun chefen, han står foran, han hilser op til flyveren. Og så, da flyveren kommer lidt længere væk, så vipper den med vingerne, sådan, som den skal, som sådan en farvelhilsen, og så drejer den op og flyver hjem til Danmark, til fædrelandet. Det var meget smukt. Det var det smukkeste, jeg nogensinde har oplevet. Så var det overstået. Dagen efter, så kørte vi tidligere om morgenen ud til Armadillo. Kæmpe lang køretur. Masser af kamphandlinger lige fra dag 1. Folk var ude og pløg til højre og venstre lige med sammen.